alle sammen. Velkommen. Jeg håber, I nyder maden rigtig godt. Vi har her et billede af GeoGebra, som vi selvfølgelig kan arbejde i, som vi lyster. Og nu kan jeg åbne tavleprogrammet. Bummelum, så står det her. Hvis jeg går herop til højre, der er sådan en fin blå skærm med noget snud og snaller på. Den tager så en annotation af skrivebordet. Det er vist nok det, vi kalder en transparent. Hvis jeg trykker på den, bum, så kan man se, at det, der er åbent bagved tavleprogrammet, det er nu blevet synligt. Så kan vi skrive på det stykke her. Og vi kan stadigvæk bruge GeoGebra, som vi har åbnet her bagved. Ved at for eksempel at sige, det var ikke lige den her tegning, jeg vil gerne have en ny tegning. Så det kan vi stadigvæk, og så åbner vi den. Og vi har stadigvæk tavleprogrammet åbent herovre, så hvis jeg nu gerne vil, nu skal jeg ikke længere bruge det her, det skal jeg lige have visket ud, eller jeg kunne bare have flyttet det ned til papirkurven hernede. Og der var så åbenbart 2, jeg lige har fået lavet. Meget fantastisk. Og så tror jeg, vi er ved at have forstået det her. Nu skal jeg så bare lige finde ud af, hvordan pokker jeg får... Hvad helvede?